Hakuna eller gaga. Hakuna eller gaga. Akuma Matata. You know what they all say, guys. Oliver. Black don't crack. Oliver. Jeg er høj på rød sodavand, okay? Lad os komme i gang. Altså, der er tit på mig, alle sammen tit på mig. Måden det her spil, måden det spiller fungerer i det, det er rigtig simpelt. Bare se her, jeg snart viser, hvordan det fungerer. Først. Så Oliver, måden du gør i det, det er, hvis du vil fat i mig. Jeg er lige pointeret, Niklas, man behøver ikke at holde Q inden. Jeg trykker bare Q. Wait. Jeg ser kun 3 herinde. Oliver, Oliver, din penis. nej. Han er så forbi. Wait. Hvorfor røg døren af? Tag tingene, Daniel! Tag tingene, Daniel! Tag tingene, Daniel! Sindssygt fedt! Shit, følg efter mig! Jo. Nej! 2 hoveder bedre end det. Stræk din halvhjerne. Vi er nødt til at lige passe på at holde. Undskyld, er du okay? Jo, men de var den her vej på. Ja, det var den vej her. Ja. Vi lader mig... Hvor monster? Du sagde, stop foran mig! Nå, hvordan var det med jeres første monster? Det var interessant. Der er en grund til at til mænd. Ej, det er ikke færdigt der. Hallo? Jeg var bag en dør, hvad fanden? Du også til. Jeg var bag en dør, det er ikke færdigt der. Fuck er det? Kæmpe klog. Elias. Endte det. Jeg tror godt, jeg ved hvorfor fanden folk er bange på kloven. Hallo? 10.000. Nice. Ej, hvad fanden? What the fuck? Okay, vi har allerede 5.000. Okay, det er fedt. Så Ej, undskyld, hvad sagde du lige? Hvad sagde du lige, Elias? Elias, hvad sagde du lige? Du stacked over for mig, hvad sagde du, Elias? Hallo? Så flyt dig for helvede! Han sagde endnu, og så slår han mig med en fucking portal efter. Der har jeg også gjort. Godt, Where's the stuff? Where's the... Hvor mange penge skal vi have nu? Nej. Ej, Oliver ser så goofy ud, fordi han er hvid. Wow. Whitewashing, man. Whitewashing? Så jeg tror, det er meget hvidvask. Evening, boys. Hey. Hvad fuck var det for nu? Nej. Okay, det her er... Ej, for helvede! Dan, kom til gør det selv lille og blandt på vise noget. Okay, prøv at se her, guys. Derfor skal jeg aldrig stole på, hvad det er, jeg siger. Monster. Goofy ud! 3, 2, 1, ja! Yay! Hun er en lille god! Hvad fuck er det? Hvad er det, der? Hjælp mig! Hjælp mig!